Det var noget af en fest, vi holdt ind på dit hotelværelse. Fordi jeg prøver at få noget mere lyd. Der står kanalvælger, ikke? Har du talt med nogen om det? I skændes hver aften! Julie siger, du er bag klejne til hele børnehaven. Nå, Rasmus. Er du kommet i tanke om, hvad han hedder? Jeg er træt af, at du råber af mig. Overfor, Mika. Overfor. Får der bolden af i Borgst? Så har Preben det til Borgst. Hey, John. Hej. Jeg ved sgu ikke, hvor mange gange jeg skal blive ved med at sige det til dig. Du kan ikke snakke på kanal 7. Det er alarmkanalen. Jamen, det er bare, fordi jeg prøver at få noget mere lyd. Der står kanalvælger, ikke? Prøv at tænke dig om. Der burde være minimumskrav hos nogen som dig. Jamen, prøv lige at høre, jeg skal... Tag dig sammen. Hvad er det sket under så tragiske forhold, som du har oplevet nu her? Jeg kan føle skyld. Man kan blive vred. Men man kan også have det, som om man ikke rigtig føler noget. Som om, at det hele er uvirkeligt. Uanset hvad du føler, så er det ikke forkert, Mille. Tiden er gået. Det er fordi, jeg er ved at bygge en seng, som jeg kan sove ordentligt i. Wow. Ej. Prøv at høre, Celestine. Det, det handler om, når det er sådan noget her, ikke? Hvis det gør ondt, så... Altså, jeg kan spise søm. Lad være. Celestine. Jeg har taget dem ud, Celestine. De er her. Celestine, men det handler bare om at fokusere på, at smerten ikke skal være der, ikke? Tænk på noget godt. Hej, mor. Hej, lille skat. Hej, hvor er det fint. Hej, Stine. Hej. Må du have en gang børnegløk? Jamen, lukker ikke nu. Nej, det skulle slet ikke tænke på. Ja. Tak. Vi glæder os til julebazaren. Julie siger, du vil bage kleiner til hele børnehaven. Kleiner? Nå.